velkommen til den her video her. I dag er det den 12. juli, og jeg ved ikke lige, hvad delen der sker med det danske sommerfærd. Det danske sommervejr, men jeg digger det, og det har været total sommervibes de her sidste par dage, og det har næsten været for varmt til at leve et liv. Men det er jo super lækkert, og derfor så tænkte jeg også lige, at i dag, det skulle være sådan lidt en sommerhyggedag med mig. Jeg har faktisk startet vloggen lidt senere i dag, end jeg plejede. Jeg plejede sådan egentlig at starte vloggen rimelig meget for det moment, jeg slår øjnene op om morgenen. Men sådan her de her dage, hvor vi kører indkøring og så videre med Theo i vuggestuen, så synes jeg bare, at morgenerne dem vil jeg gerne bare lige sådan bruge på at fokusere på ham. Og jamen, så sker der bare så sindssygt meget om morgenen med et lille barn, som skal have mad og som skal have lurer og alle de der ting. Så ja, nu er klokken faktisk, ja, eller det, klokken er middag. Det er middag, og jeg føler allerede, at jeg har nået sygt meget. Selvfølgelig har jeg jo både nået at lave morgengrød til Theo. Jeg har været ude at gå 6 km. Jeg har fået sat en vask over, jeg har været i bad. Jeg har fået kørt min hudplejerutine igennem. Jeg har fået spist mig noget sådan. Jeg har lyst til at kalde det for et brunch, men det var nok bare en tidlig frokost. Vi havde da blevet lavet chicken alfredo i går, og vi havde bare lige en lille ret. Ikke nok til, at vi kunne få det til aftensmad, så jeg tænkte bare, at det kunne lige så godt spise i dag. Anyway, så i dag, der skal der også blive sindssygt godt vejr. Min mor, hun har inviteret mig og Theo hen til hende i hendes baggård, hvor vi kan puste et badebassin op, og han kan få lov til at bade lidt i det. Når han engang er færdig i vuggestuen, så tror jeg egentlig bare, at vi kommer til at hygge udenfor og noget. Og så har jeg faktisk købt ind til, at jeg gerne vil lave nogle sådan snacks til fryseren til Theo. Købt ind til at lave sådan nogle søde kartoffelpandekager og nogle blomkålsmuffins. I dag er det den dag, han hidtil har været længst tid væk, eller skal være længst tid væk, fordi her de sidste mange dage, der har vi egentlig bare kørt, at vi afleverer ham 9.30, og så har vi hentet ham kl. 11. Men i dag, der skal han prøve for første gang at sove en lur derovre. Åh, shit! Jeg fik at vide af hende, pædagogen, der sådan står for Theo, at hun vil sende en besked til mig, når hun har fået ham til at sove. Og så er planen, at jeg henter ham, når han er færdig med at sove. Det er meget spændende det hele. Men jo, så det giver mig jo nogle timer, hvor jeg faktisk ikke skal noget. Det er sådan helt weird rent faktisk sådan at have mere end en time til halvanden for mig selv. Så derfor så tænkte jeg, at jeg lige så godt kunne udnytte den i dag, og derfor har jeg købt ind til de her ting. Ja, og så skal jeg faktisk, det første jeg nok egentlig skal have gjort, det er at gå ned og hente vores vask, jeg tror den er færdig. Skal vi ikke bare gå ned og få hentet det vasketøj? Okay, så nu fik jeg hængt tøj op. Altså, det værste ved at have en vaskekælder, det er vildt, når man kommer ned til vasken, og den så ikke er færdig nu, og man er sådan, oh my god, så skal jeg synes til at gå op for 10 minutter-agtigt. Men ja, det skulle jeg så, og så havde jeg så også lige glemt, at vi vaskede 2 vaske i går, så jeg skulle lige lægge det gamle tøj sammen, før jeg kunne hænge det nye op. Så ja, jeg føler lige, at jeg lige har været meget, meget, meget effektiv på kort tid. Men i hvert fald så tænker jeg lidt, at jeg vil starte op på de der blomkålsmuffins. Jeg skal nok i øvrigt lige indsætte begge opskrifter, så I lige selv kan se dem, hvis I nu står derude og overvejer at lave dem til en lille snack til jeres egen børn. Eller til jer selv. Jeg skal ikke judge nogen. Jeg har faktisk forvidet, at det skulle smage rimelig godt. Men anyway, opskrifterne er indsat, og nu går jeg i gang.
faktisk også færdig med det. Men jo, jeg har besluttet mig lidt for, fordi nu er muffinsene i ovnen, når jeg venter på dem. Og så kunne jeg lige se på den der søde kartoffelpandekage opskrift, at de først og fremmest skal koge selvfølgelig kartoflerne. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke har tænkt over, men det skulle de jo selvfølgelig. Og så skal de så moses, og så skal nogle andre ingredienser i forhold til dem til pandekager. Men jeg tænkte lidt, at så kunne jeg koge dem nu, og så bare stille dem på køl til i aften. Og så kunne det måske være, at vi sådan kunne på en eller anden måde inkludere det i hans aftensmadsmåltid. Så jeg tror, jeg vender med at lave selve pandekagerne til i aften, men nu har jeg ligesom lavet forarbejdet, hvis man kan sige det sådan. Men jo, klokken blev faktisk 12:52 nu. Jeg har stadig ikke fået besked om, hun har puttet Theo, så enten så er det, fordi hun virkelig er god til at strække den med ham, eller så er det, fordi der er lidt props med at få ham til at sove. Nå, så blev muffinsene færdige, og jeg kom lige i noget andet tøj. Og jeg hørte faktisk også lige fra Mette der, hende pædagogen, som har Theo, at hun endelig har fået ham til at sove, efter at have prøvet i 45 minutter. Og det første, jeg kunne tænke, var bare, jeg føler virkelig med hende. Jeg har selv været i den situation med ham mange gange, og det er bare meget forskelligt fra dag til dag, om han bare falder direkte i søvn, eller om det er noget længere, en længere proces. Men i det mindste, så har jeg ligesom lidt en forhåbning om, at det er et spørgsmål om tilvænning. Det er jo den første gang, han sover deroppe. Det er første gang, at det er hende, der skal få ham til at falde i søvn, og de skal jo også lige lære hinanden at kende, så ja. Trust the process. Nej, men lige nu er the issue så lidt, at på den ene side har jeg lyst til at gå over til min mor og bare sådan sidde der, indtil at jeg får besked på, at jeg skal afsted og hente Theo, men på den anden side, så er det sådan, at bilen holder herhjemme, og jeg synes måske også, at det er træls, hvis han så kun sover en time, og jeg knap nok lige når derover. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvad der giver bedst mening. Måske jeg faktisk bare vælger at gå derover, og så må jeg jo gå igen, når det er, at jeg skal på hende til. Jeg smutter stedet hen imod mig i morgen, og så står den på hygge ude i solen. Så er der sgu badebassin, og hvem har stået på det? Jeg har pustet den op. Hvor er du hen lidt med? Deroppe. 4 gange. Nej. Så der er ikke nogen mulighed for at fylde vand op nede i gården, og de havde ikke nogen pump, så de rendte op på anden sal efter vand, og Helena har pustet den op med munden. Jeg føler, det er en kæmpe bedrift, og jeg tror ikke, der kommer mere vand i, end der er nu, selvom det kunne have halvdelen af badebassinet, der er fyldt op. Men vi har lige udnyttet tiden, hvor jeg er babyfri, til at lige få skudt nogle kampagnebilleder, og jeg tror, der var nogen, der var sådan ok gode. Men jo, så nu tænker jeg egentlig bare lige, at vi skal sidde og hygge in the sun på noget tanåren. Og så krydser jeg bare fingre for Theo, hans over en sådan længere luren på en time, for ellers så ringer de seriøst til mig lige om lidt. Og det overgår jeg ikke. Så. Nå, så fik jeg besked om, at Theo var klar til at blive hentet, så jeg var hjemme til bilen nu, fordi at jeg orkede ikke lige at køre den derover. Så ja, nu kører jeg op og henter dem, og så tager vi hen til min mamma igen. Han ved godt, at han smiler, kameraet kommer. Ui. Nam, nam, nam. Hej, Theodor. Var du fin? Jo. Hvad er det for en lille vandhund? Hva? Hvad er det for en fin dragt, du har på? Det kan du godt lide, hva? Yeah! Yeah! Yay! Vand i hele hovedet! Ej, er du vand indunder? Så blev du tid til en update. Klokken er 20 minutter i 4, og Theo sover lur. Det plejer han ikke at gøre på det her tidspunkt. Men det var åbenbart ikke gået så godt med lur og så videre op i vuggestuen. Jeg fik slet ikke givet jer en update efter vuggestuen, men der har bare lige været lidt meget. Theo har været i vandet, og så skulle han spise, og så har han været lidt all over the place. Plus han jo så har været rimelig træt, fordi han ikke rigtig fik sovet i vuggestuen. Det havde taget 45 minutter for pædagogen at få ham til at falde i søvn.
Og så havde han kun sovet 45 minutter. Men i hvert fald, så det er derfor, han sover nu. Nu sidder jeg bare her og chiller med min mamma og min søster, og så går der jo en times tid, før Mikkel er fri, og så aner jeg faktisk ikke, hvad vi skal have til aftensmad, men nå, så kom vi hjem, og det endte faktisk med, at jeg besluttede mig for at vende hende, Mikkel, fordi jeg var simpelthen så sindssygt træt, jeg ved ikke. Så jeg tænkte bare sådan, for jeg ikke sad og faldt helt i søvn og sådan noget, så gik vi bare derind, og så passer det faktisk lige med til ugen, sådan lige da jeg kom ind til butikken. Men Mikkel han har handlet ind til aftensmad faktisk helt uden, jeg har bedt ham om det. Og vi skal lave tortellinier med tomatsauce og noget salsiccia, og det lyder jo sindssygt lækkert, hvis I spørger mig. Og så tænker jeg jo, at jeg vil prøve at lave de der søde kartoffelpandekasse til os. Så kan jeg jo lige lave det, mens at Mikkel går i gang med aftensmad. Fik vi også spist, og vi fik givet til noget aftensmad, og ej, var det bare mega fedt, sådan at man tager sig tid til sådan at bage noget på den måde, og han så bare elsker det, altså sådan, det var et kæmpe hit, og det er mega nice. Jeg synes virkelig, at jeg synes faktisk, ærligt talt selv, det smagte godt, så nu siger jeg bare lige et lille tip derude. Hvis du mangler sådan en lille, let sund snack til en picnic, eller til en madpakke, eller whatever, så var den altså super lækker. Det eneste, jeg nok ville gøre anderledes, hvis det var til mig selv, det var sådan at komme noget krydderi i hvert fald salt. Men jo, nu tror jeg egentlig også, det er det ved at være sådan slutningen på vloggen, fordi at jeg er dødtræt, og ja, jeg kan ikke mere for i dag. Jeg føler virkelig også, at jeg har været produktiv, hvis jeg skal sige det som det er. Det eneste, jeg synes mangler for i dag, som jeg skal have gjort, det er at lægge lagen på. Og det er også noget lige nu. Jeg tror egentlig bare, inden at jeg sidder her og falder helt i søvn, at jeg vil sige tak, fordi I har set med igen. Og ja, endelig husk at subscribe, del gerne videoen, sådan at jeg kan nå til nogle flere, der ikke allerede ser den. Og så må I ellers bare have det skide godt og have en dejlig, dejlig og hyggelig sommer, indtil vi ses igen. Og også efter, men ja, jeg ved, hvad jeg mener. Vi ses alle sammen. Hej.